kundeudtalelser. Hvad skal vi bruge dem til? Altså, vi kan jo alle sammen godt lide at blive rost af vores kunder. Jeg ved ikke, om folk tror på dem. Men det er måske ikke det allervigtigste. Det vigtigste er faktisk, at når I har en kunde, som roser jer, så skal I sørge for at spørge dem, om de vil være med i en film. Fordi at i film har den måske nogle andre funktioner, end det har på hjemmesiden. Når vi laver en film, og en af de her 3 kunder deler filmen på LinkedIn, så kommer vi ind i deres netværk. Og de deler den, fordi de er med i filmen. Så vi kommer ind i nogle netværk, og de netværk er meget interessante, fordi det typisk er nogle lignende virksomheder, som de er venner med, fordi de kender branchen. Det vil sige, at vi kommer ind til nogle rigtig gode, relevante, potentielle nye leads. Det andet, som er noget med selve filmtekniske at gøre, det er, at I skal se kunden med sin udtalelse som et lys, vi spejler os i. Det vil sige, at dem, der ser derude, de ser faktisk alt, hvad vi siger i lyset af den her kundeudtalelse. Og hvis den er positiv og bekræfter, at det, vi laver, den, kan man sige, ydelse, vi kommer med, det produkt, vi har, den rådgivning, vi har, at den er god, så tror vi på det. Og så en sidste ting. Det behøver ikke være skamros. Prøv at se her. Nogle gange så bliver værdien af en samarbejdspartner jo først for alvor tydelig, når der er noget, der går galt. Og der var det rigtig rart at se den måde, ScanSolution gik til den opgave på. Og det er det, jeg mener med, at nogle gange så får man de bedste samarbejder med dem, hvor der faktisk er noget, der driller. Jeg er sikker på, at dem, der har set den her film, som er en potentiel kunde for ScanSolutions, de vil tænke en ekstra gang om, at det her, det var måske et godt sted at henvende sig.